For at kan lukke noget lys ind i dit hus, der har vi fastkarmen. Fastkarmen, den kan ikke åbnes. Og det, der gør, at den ikke kan åbnes, det er, at den har bare en karm og glas. Og det er jo en kæmpe fordel, for så giver det masser af lys ind i huset. Den I ser her, den har jo nogle mål, som godt kunne bruges til et sideparti til en terrassedør eller vinduesdør. Hvis man nu har et stort parti ud til, at man gerne vil se noget udsigt, så kan den blæses op til noget meget stort også. Hvis du ønsker en større åbning end terrassedøren eller vinduesdøren, så har vi mulighed for en foldedør. Og foldedøren den fås i 3 fag og helt op til 10 fag. Så der kan man få en meget bred åbning. Fordelen ved en foldedør, det er, at man får den fulde bredde af fagene, når man åbner den op som her og kører den hen. Så har man muligheden for at åbne det hele op her. Hvis man ønsker en hæveskydedør. Hæveskydedøren den er bygget op på den måde, at det er, hvor man skubber den til siden, men den giver ikke lige så stor åbning som foldedøren, for den kører op som det halve, som her. Vores hæveskydedør har vi i den helt brede model, som vi kalder dobbeltrettet hæveskydedør. Den måde, den fungerer på, det er, at man skal vælge, hvad for en der er første gående. Den her, den har så det, der hedder soft close, og den her kører han her. Den fås helt op til 8 meter. Så her der kan man virkelig få noget lys ind. Og det gør, at man har den helt store brede åbning ud til terrassen.